cykel. Nå. Og jeg ønsker mig så en seng, man kan have hule under. Aha. Jeg ønsker mig altså også en fed stol til bilen. Nå, det gør du. Og ja, jeg ønsker mig forresten også en pude til den seng, jeg ønsker mig. Rolig nu. Jamen, du sagde jo selv, vi var ønskebørn. Ja, ønskebørn opfylder børnenes ønsker og forældrenes ønsker om bedre produkter til de små og bedre rådgivning. Hos Ønskebørn Odense er der plads til leg og råd til småfolk. Ønskebørn Odense, Ørbækvej 101. Og gummistøvler!